Siden 1873 har Tuborg været en del af danskernes liv. Både til hverdag og til fest har Tuborg været med til at fejre livets små og store øjeblikke. Ja, der findes faktisk en øl til næsten hver lejlighed. Fyraftensbajer. Fyraftensbajer. Man fanden gider holde fyreaften, mindre man... Fredagsøl, hyggebajer, en bytter, en kold, eller hvad med en handbajer? Ja, kært barn har mange navne, og det er danskerne heldigvis enige i. Facebook blev omdrejningspunktet for kampagnen, hvor danskerne kunne fortælle, hvad de kaldte deres Tuborg. Værter for kampagnen blev 2 Tuborg ølkuske, som under kampagnen interagerede og løbende kommenterede på de forslag, danskerne sendte ind. Det er fra Jeanette Pedersen. Okay. Jeg har lige fået bare. Mere end 15.000 forslag blev indsendt, og kampagnen blev debatteret og diskuteret med over 3.000 opslag på Tuborgs Facebook-side. Og ølkuskene er blevet folkeeje. De bedste forslag for danskerne blev trykt, sat på dåser og flasker og kom i handlen. Samtidig med, at forslagene også blev vist på tv, outdoor, bannere og i butikspromotion. Tuborg-dåsen blev introduceret som et helt nyt medie, hvor danskerne via deres smartphone kunne interagere og se film med ølkuskene. Er jeg også en din dåse, eller? Ja. I alt 11 millioner dåser ramte Danmark i foråret 2014. Og kampagnen fik sit eget liv på de sociale medier. På Instagram uploadede danskerne deres grønne favoritter, og tendensen var klar. Sommeren skulle nydes i selskab med #hyggebajer, #holdkæftbajer, #pausepils, #slukgræsbajer og #festivalsbajer. Så det lykkedes faktisk Tuborg at knække koden til at aktivere brugerne, uden at stille dem en præmie i udsigt. Danskerne deltog ganske enkelt, fordi det var sjovt. Allerede første måned formåede kampagnen at engagere over 700.000 unikke brugere. Det er ikke mindre end 7 gange så mange som den eksisterende fanbase på Tuborgs Facebook-side. I løbet af 3 måneder nåede kampagnen på Facebook over 10 millioner eksponeringer. Hele 60 foto- og videoopslag genererede mere end 1 million interaktioner mellem Tuborg og brugerne. Den kulturelle indflydelse var heller ikke til at tage fejl af. Danskerne begyndte at tale tuborgsk. Jeg har lige skiftet pakning i min vandhanebajer. Hvad fanden er meningen bajer? Pudse vinduebajer. Hvad fanden gider slå græs, mindre man får en bajer for det? Hvad siger du til en undskyld, jeg gav dig tinnitusbajer? Der findes en øl til enhver lejlighed. Den øl hedder Grøn Tuborg. Skål på det.